Folkeskibet har nu været afsted i 4 dage, og dagens vestjyske program på Folkemødet handler om, hvorfor vestjyske iværksættere er bedre. Kirsten Høj Andersen er vokset op i Herborg og har sit eget konsulentfirma i København. Hun er bevidst om, at hun som iværksætter bruger nogle værdier, hun har med sig fra Vestjylland. Hvad betyder det for dig at være vestjysk iværksætter? Jamen, umiddelbart var jeg faktisk ikke klar over, hvilken betydning det ville få. Men jeg har fundet ud af, at det åbenbart betyder rigtig meget for mine kunder. Når de sådan ved et tilfælde finder ud af, at jeg kommer fra Vestjylland, jamen så falder skuldrene lige et par centimeter, så ånder de lettet op, og så kan man se på dem, at så tænker de kvalitet, og de tænker pligtfølelse også. At, det er ligesom om, at så ved de, at de er i gode hænder. Lysten til at starte og drive egen virksomhed har skabt tusinder af job i Vestjylland. Ib Christensen er iværksætterkonsulent med mange års erfaring i at rådgive iværksættere. Det der egentlig tit og ofte karakteriserer den tilgang, man har til tingene over i Vestjylland, det er, at man gør nogle ting i praksis. Hvorfor er det, at vestjyske iværksættere gør de her ting bedre? Jamen det er jo, fordi vi befinder os i et såkaldt udkantområde. Der har man jo ikke sådan af tradition historisk været vant til, at der kom nogen og frelste en. Så man er optaget af at gøre det, man selv kan. Og det gør man så. Og det kan så være produktionsvirksomheder, det kan også være servicevirksomheder. Man gør tingene, fordi der kommer ikke nogen og frelser en. Thomas Andersen, som stabschef i Ringkøbing-Skjern Kommune har du ansvaret for erhvervsudviklingen. Hvad betyder det for Ringkøbing-Skjern Kommune, at der er iværksættere? Det betyder rigtig meget for os, og at man politisk har meget, meget stor bevågenhed om at understøtte vores iværksættere. Det er jo hele fødekæden for alle de arbejdspladser, der gør, at der overhovedet er bosætning i kommunen. Og vi vil rigtig gerne være kendt som den kommune, som tager iværksætterne i hånden helt fra starten og følger dem igennem, helt til de kan klare sig selv.